dancing on rainbows. Pink fluffy unicorns dancing on rainbows. Pink fluffy unicorns dancing on rainbows. Pink fluffy unicorns dancing on rainbows. Hej og velkommen til stjernebrevkassen.dk. I dag vil vi godt besvare en farlig med spørgsmål for alle vores kære seere, som sidder hjemme i stuerne. Hej til jer hjemme i stuerne. Her er vores spørgsmål, som vi har fået indsendt. Så ja, Nummer 1. jeg har fået ære med at trække dagens første spørgsmål, så det gør jeg lige. Vi har fået et spørgsmål fra Bagne, største fan. Han skriver, hvad er en stjerne? Ja, stjerner opstod for ca. 13,7 milliarder år siden. Det er den store eksplosion, vi kalder Big Bang. Det var også der, verden blev til. Alle jer seere har nok beundret stjernerne på nattehimlen. De er ligesom solen, bare meget længere væk. Og derfor er de kun bitte små og lyser så svagt, man kun kan se det om natten. Nummer 2. Så tager vi et andet spørgsmål, som kommer fra Henning, som kommer fra Vordingborg. Og han spørger, om solen den er en stjerne. Og ja, det er den faktisk. Det kan du så ikke vide med sikkerhed. Det kan jeg faktisk godt. Jeg har en meget god forklaring på det. Den vil jeg også se. Okay, Henning og alle jer andre kære seere. Hvis vi siger, at solen den ligger her, og jorden den ligger her, så er solen 150 millioner kilometer væk fra jorden. Og de andre stjerner, de ligger 7 gange længere væk. Og det er derfor, at stjernerne, de ser meget mindre ud end solen. Og vi kan heller ikke mærke deres varme. De er så langt væk i forhold til solen. Men de består sådan set af det samme. Så solen den er en stjerne. Nummer 3. Så trækker jeg dagens næste spørgsmål. Det er fra Andrea, der skriver, hvorfor skinner stjerner? Ja, stjerner de skinner, fordi de er meget varme. Og derfor kan man se deres lys på rigtig lang afstand. Helt ned på jorden. På farven på deres overflade viser, hvor varme de er. Ja, det lyder lidt indviklet. Kan du ikke prøve at forklare det? Jo, det kan jeg godt. Den røde stjerne er den koldeste stjerne, og den er 3000 grader varm. Den hvidgule stjerne er mellemstjernen, og den er 6000 grader varm. Den sidste stjerne er den blå, og den kan blive helt op til 20.000 grader varme. Og det er så derfor stjernerne de skinner. Nummer 4. Så tager jeg næste spørgsmål. Jeg rækker bare lige frem. Og det er Emil, som spørger, hvor store er stjerner? Ja. Altså solen, den er 330.000 gange større end jorden. Men der findes langt større stjerner. Det gælder eksempelvis kæmpestjernen Aldebaran, som der er 45 gange større end solen. Men hvis vi snakker om absolutte sværvægtklasse, finder vi dog superkæmperne. Og nogle af de allerstørste hedder hvad nu den hedder? Betelgeuse. Ja, lige præcis. For den har nemlig en diameter på cirka 1 milliard kilometer. Og det vil cirka svare til 700 gange større end solens størrelse. Og den er også 430 lysår væk. Men der findes sikkert mange andre stjerner, som er langt større. Men vi kan ikke rigtig se dem med vores teleskop, for det er så svært, når de er så langt væk. Men altså, er der ikke nogle andre stjerner, vi kan bringe på banen, når vi snakker om? Altså, kender du ikke nogen? Jo, der var den der, hvad den nu hedder. Den der over Bethlehem. Julestjernen. Maria var på vej ned til brønden for at hente vand. Pludselig kom englen Gabriel flyvende med en vigtig besked. Englen Gabriel sagde, Guds søn skal du føde, en frelser så stor,
Hans navn, det er Jesus, og du bliver hans mor. Englen Gabriel fløj hjem til Josef, der ventede Maria. Han forklarede Josef om det, der skulle ske. Så gik der en tid, et sendebud skreg: betal jeres skatter, begiv jer på vej. Så måtte de drage den lange tur hjem til byen, de kom fra, til Bethlehem. De gik og de gik hele dagen lang, og de nåede frem efter solnedgang. مرحبا، هل لي أن تساعدك؟ Quizás. Μπορώ να σας βοηθήσω. نعم، أنها علم يرام معك. هو في الإطعام زوجتي قريبا. لا أستطيع النوم في بيتي. Δεν είναι καλά μαζί σας. Guds enbårne søn kom til verden den nat, den dejligste dreng, den sødeste skat. På samme nat blev Jesus børnene af himmelstjernen til. Nå, men det var da en meget sød historie, ikke? Du ved godt, det er farlige sager, du ryster. Kæft, jeg har været lavet pisse vild her. Det er stjerner. Jeg har aldrig lavet fejl i mit lange liv. Hvad fanden laver du, Bobby? Nå, det var da heldigt, vi havde brillerne på, ellers er det gået grueligt galt. Ja, det var da meningen, altså. Nå, men programmet gik det ellers meget godt. Jo, det plejer det jo som regel at gøre, når jeg er med i det. Ja, det er rigtigt, men nu skal vi vist have ryddet op. Ja, det må du jo så klare alene. Det er bare i orden, så. Fluffy unicorns dancing on rainbows. Pink fluffy unicorns dancing on rainbows. Pink fluffy unicorns dancing on rainbows. Pink fluffy unicorns dancing on rainbows.